det er jo fantastisk at så møde på arbejde og blive mødt med 10, 12, 20, 30 glade børn, der godt vil fortælle om, hvordan de har det i deres liv. Det er jo en tillid. Det er sådan noget, jeg vokser venner med på arbejde. Jeg hedder Peter Madlo. Jeg er lærer på Korskildskolen, Rødrup, Næstved Kommune. Jeg er nyuddannet lærer fra læreruddannelsen Vordingborg, hvor jeg har linjefaget dansk og naturteknik. Hver gang det har spændt til for noget af det med børnene, jeg har det rigtig godt, det er der, jeg blomstrer og trives. Så var jeg ikke i tvivl, da jeg lige pludselig fik en rygskade og fandt ud af, hovsa, jeg kan ikke det, jeg var i gang med, jeg skal finde på et rigtig godt alternativ. Så var det lærergerningen, der faldt for øje. Og så var det om at så finde ud af, hvordan gør jeg det? Og der var en rigtig læreruddannelse, det åbenlyst og vældig.